Alle folk har prøvet at køre bil, og det er jo hyggeligt, og man lægger lige sin sele på, og så tænder man for radioen og aircondition, og der er måske massage i sæderne. Men det er jo et helt andet element. Man kan jo næsten ikke kalde den der en bil rigtigt. Det er jo mere sådan et jægerfly med hjul på. Kevin Magnussen, welcome back to Formula 1. Godt det der. Bliv ved. Giv den gas. Thank you, Kevin. Thank you. Have a good luck. Lige nu er vi på vej ud til Pro Treatment, hvor jeg skal træne sammen med Thomas Jørgensen. Og det er jo selvfølgelig en del af forberedelsen til det første løb i Bahrain. Så jeg er på vej ud lige nu og skal give den lidt gas. For 2 år siden gjorde jeg comeback i Formel 1. Da jeg lige pludselig får tilbud om at komme tilbage, der er jeg jo slet ikke klar til det overhovedet. Men i Formel 1 er der ikke så mange kører at vælge imellem. Jeg var en af dem, der havde erfaring og havde tiltro til at kunne løfte opgaven. Men fysisk var jeg jo helt ude. Så jeg har 2 uger til at prøve at komme i form. Og det er jo fysisk umuligt ligegyldigt hvad, så det var lidt mere forberedelse på det, der vil ramme. Prøve sådan lige at få gang i nogle af de der muskelgrupper, der sådan er kritiske, og så ellers bare, du ved, vente på, at toget rammer, når det er det der første race, det kommer. Fresh. Og jeg havde jo også kæmpe problemer. Altså, jeg kan stort set ikke gennemføre, på grund af, at jeg bare ikke har styrken i nakken overhovedet. Det er jo ikke sådan, at du bare kører ind, når du bliver træt i nakken. Altså, dit hoved, det falder bare, du ved, fuldstændig fra hinanden, ligesom en baby, du ved, en nyfødt baby, der ikke kan holde sit hoved. Og jeg står nærmest derinde og håber på, at der er red flag i træningerne, fordi han har så ondt i nakken allerede efter første runde. Han kigger over på, at jeg skal stå, så når Kevin kommer ind i garagen, så skal han hele tiden kunne have øjenkontakt med mig, så det er mit ansvar, hvis der er noget med ham. Og jeg håber bare på, at han ikke skal ud. Altså fordi vi skal nå at reparere på noget, som ikke er klar. Så hver eneste omgang, det er en overbelastning for ham. Han er ikke nybegynder. Han ved godt, hvornår, altså, han fortæller mig også, at jeg lægger bare hovedet ud til siden. Og så kører jeg 300 km i timen, og så tager jeg det lige op, og når der så er en lang side, så bliver jeg bare presset tilbage, og så kan jeg bare sidde og slappe af i 3 sekunder. Og der skal jeg køre dagen efter, og der er det, vi har den her situation, hvor at nu skal der virkelig behandles, sådan så at det hele bliver så godt som overhovedet muligt til om søndagen. Og jeg kommer igennem løbet om søndagen, og ja, jeg er færdig i nakken, og jeg kører måske ikke lige på 100%, men jeg kommer igennem og scorer point og får et godt resultat, på trods af, at jeg på ingen måde var klar til det. Når Kevin har en træning, så er der måske 2 timer, 3 timer, til han skal præstere igen. Så han kan være vanvittigt udmattet, og så skal han være klar til at præstere 2 timer senere. Så det vil sige, at der kommer ophobes rigtig meget spænding i kroppen, og måske nogle små skader, måske noget overrivning, måske lidt forskellige ting, der bliver belastet på en eller anden måde. Og der har vi jo ikke tid til at lave en restitution og vente 48 timer og alt muligt andet, ligesom man måske gør i fodboldverdenen eller andre. Hårdest tidspunkt på året, det er det der, hvor han skal ind og vende sig til at sidde i bilen, og det er faktisk testdagene. Og når du så har en testdag, som vi har nede i Bahrain lige om lidt, hvor man skal være ude, i ja, 8 timer nærmest. Ikke? Vi har 8 timer, hvor den er åben. Der er bare tryk på. Den første halvdel af sæsonen var lidt et kompromis, fordi at den fysiske form var på vej hele tiden. Og det, der er svært, det er jo, at når det er, man skal rundt til alle de her løb, alle de her forskellige steder i verden, så er det svært at holde en fast træningsrutine. Jeg kan jo ikke komme til Dragør her hver dag. Det kan jeg i mellemløbene, når jeg er hjemme, men når vi er ude, og sæsonen er i gang, så er der jetlag, og der er lufthavn og hoteller og baner, og du skal prøve at se, om du kan få en træningsrutine ind i det der. Og det gør jo, at det er svært at komme tilbage i form. Det, jeg havde brug for, det var egentlig bare trygheden i, at det nok skulle komme, og at undervejs, at jeg var i gode hænder, sådan at når der kom de der situationer, som for eksempel Saudi-Arabien, at der blev taget hånd om det, og at jeg var i de bedste hænder. Hvis jeg havde været alene afsted, så havde det ikke kunne lade sig gøre. Bare presse. Vi skal være klar i Bahrain om 2 uger, så den skal have maks gas hver eneste dag. Og mærker du noget syre, mærker du noget spænding efterfølgende, så behandler vi det selvfølgelig væk. Men nu skal den bare have maks gas. Vi skal skabe de der rammer, sådan at jeg kan tage al usikkerheden væk,
og bære den på mine skuldre, og så skal han bare ind i det der sæt, hvor det er, at han bruger kun sit talent. Han bruger bare sit instinkt, og alt andet, det skal han bare lægge væk. Så det er hele tiden sådan en balance, og du ved, der er ikke én formel, der virker igennem hele året. Det er sådan mere lige at mærke efter. Det er en svær balance. Lige meget med teknik nu. Fuldstændig. Bare giv den gas. Kom. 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 Altså lige nu er det jo sådan set bare en helt anden situation, fordi vi har haft de her 2 måneder sådan, til at forberede, så nu er der meget mere ro på, og du ved, jeg er et helt andet sted fysisk, end jeg var sidste år. Men der er jo selvfølgelig hele tiden det der ekstra pres for, nu havde jeg en god sæson sidste år, så nu skal man jo gøre det bedre i år, som jo giver noget pres for, at man skal bygge videre på det. Det går jo ikke at tage et skridt tilbage. Mere kræver mere i den her sport. Så har jeg en lille udfordring med mit håndled, hvor jeg har haft en lille, mindre operation, som ikke der er nogen fare ved, men som stadig bare er en sten i skoen, når det er det lige op til sæsonen. Og mit håndled jo er ret vigtigt i min sport. Så der bliver arbejdet rigtig meget med at få det klar. Lige snart vi trækker i arvæv, så siger de nerveceller, der ligger derinde, det gider jeg ikke det her, det gør pisseondt. Du må trække et andet sted fra. Det her arvæv, det er vi jo nødt til at bare prøve at få gjort så smalt og så blødt som overhovedet muligt, og det gør pisseondt. Men det er fordi, der er nervevæv i det, og det skal ikke være der, det skal føles ligesom det gør på den anden. Så det skal gerne være så smidigt som overhovedet muligt. Det er ren tortur. Ja, men ved at vi gør sådan noget som det her, så kan vi få det til at hele så meget hurtigt, for vi tager trykket af området. Ja, erfaringsbaseret selvfølgelig, men vi prøver også at samle så meget data, som vi overhovedet kan på, hvad der fungerer og hvad der ikke fungerer. Og der er vi bare heldige og stillede, når vi kan afprøve nogle af de her ting på elitesportsfolk. Vi skal skabe den bedst mulige sådan udgangspunkt for sæsonen nu, så vi får taget alt, hvad vi overhovedet kan. Får taget de billige point, får en god start, kommer ovenpå, og det ved vi. Der ved vi først, hvad vores forudsætninger de er på lørdag, altså til kvaldagen. Når du er helt kørt flad, og så du skal være præcis, det er der, det bliver svært.